Danish Crown. Danish Crown blev grundlagt i 1887 og er et dansk andelssvineslagteri. Det er en international fødevarevirksomhed, som selv står for produktion og salg af ferske svin og oksekød. Det er Europas største og verdens tredje største svineslagteri. Danish Crown blev i 2010 et aktieselskab. Den internationale konkurrencekraft er inddelt i 6 underkategorier. Vækst og udvikling, viden og kompetencer, fleksibilitet for virksomheder, virkelyst og iværksætteri, omkostninger og skat, internationalisering og åbenhed. Vi mener, at det er vigtigt at nævne fleksibilitet for virksomheder, da den har ligget på nummer 3 i 3 år i træk. Vi er rigtig gode til at holde vores arbejdere motiveret og få dem til at yde det bedste, de kan. Et punkt, hvor vi ikke ligger så godt, er omkostninger og skatter, hvor vi ligger nummer 30 i år 2012 ud af 33 lande. Ulemperne ved det høje skattetryk er, at vi begrænser vores mulighed for at tiltrække talenter og eksperter fra udlandet. De høje skatter gør, at vores lønomkostninger bliver høje, og det medfører, at mange virksomheder føler sig truet til at outsource sine arbejdspladser til udlandet. Der ligger ellers ligger Danmark relativt godt i de andre placeringer. Vores konkurrenceevne svækkes på grund af vores høje lønomkostninger, og det gør, at eksporten bliver klemt. Udlandet bliver mere konkurrencedygtige på grund af vores høje lønomkostninger. For de høje lønomkostninger er det vigtigt, at de danske producenter at producere noget med høj værditilvækst. Der er en stor andel af lavteknologiske produkter, som blandt andet er fødevarer, drikkevarer og tobak. Vores andel af disse produkter er større end andre OECD-landes. OECD er en international organisation grundlagt efter 2. verdenskrig og arbejder for at stimulere økonomisk fremgang og markedsøkonomi mellem demokratiske regerende medlemslande. Medlemslandene er blandt andet Frankrig, Tyskland, USA, Sydkorea og Danmark. Danmarks konkurrenceevne er som traditionelt blevet forbundet med priskonkurrenceevnen, der opgøres på basis af priserne på blandt andet producerede varer i forhold til varer produceret i vores konkurrencelande. I de seneste år handler det ikke kun om at konkurrere på prisens varer, men også i en grad om, hvordan bytteforholdet er mellem ens eksportlande. Et godt bytteforhold kunne for eksempel være, hvis 2 lande har noget til fælles. For eksempel har Danmark og Australien noget til fælles med, at vi har kronprinsesse Mary i Danmark. Dermed er et godt bytteforhold mellem eksport og eksport mellem Danmark og Australien blevet forenklet. Og du kan så se en blå streg i tabellen i skemaet, det er vores enhedslønomkostning i Danmark i år 2000 fra 95 til år 2010, og der kan man se, at priserne kun er blevet højere og højere. Danmark er et lille land med ca. 5,5 til 6 millioner indbyggere. Når man tænker på vores lands størrelse og indbyggertal, er vores eksportevne sådan forholdsvis svag til f.eks. Tysklands. Men hvis man tager Belgiens eksportevne, ligger Danmark faktisk meget højt. Omkring hver 4. job er direkte eller indirekte afhængig af eksporten. Det vil sige, at 25% af alle jobs i Danmark det vil sige, at en stor del af befolkningen påvirker den danske eksport. Valutaudviklingen mellem Kina og Danmark.
Kina snakker rigtig meget om at omskrive deres valuta. Hvis Kina gør det, er det godt for de forbrugere, for det gør, at de får større købekraft. Derimod er der en risiko for Kina som land, at de får en dårligere betalingsbalance. Hvis Kina får en højere valuta, vil f.eks. Danmark ikke købe så meget, som de gør nu. Kina vil importere mere på grund af forbrugernes købekraft og eksportere mindre på grund af den høje valuta. USA, Europa og ikke mindst os i Danmark, vi vil juble, hvis Kina omskriver den kinesiske yuan. Kina er igennem mange år blevet beskyldt for at holde sin valuta kunstigt nede. På den måde holder de eksporten oppe og importen fra andre lande nede. Hvis man i tabellen lige nu kan man se, at valutaen ligger nogenlunde stabil, og der er lavet en fremtidsudsigt for 14 og 15. Hvis den kinesiske yuan bliver ved med at bliver mere værd over for dollaren og euroen, så vil priserne på mange af de her forbrugsvarer, som fragtes hjem fra Kina, øges. Det vil sige, de her varer, vi eksporterer fra Kina til Danmark, til USA, til andre EU-lande, det vil blive dyrere. Danmark importerer varer fra Kina for omkring 33 milliarder kroner hvert år. Det svarer til sådan cirka 6% af den samlede import. Dansk eksport til Kina er dog helt nede på 10 milliarder kroner, men det salg ventes at vokse en hel del, hvis Kina får omskrevet deres valuta. Den kinesiske yuan må kun svinge med 0,3% på hver side af dollaren, og for øvrige valutaer må det daglige udsvingsbånd være på plus minus 1,5%. De faktorer, som spiller ind i Danish Crown, er blandt andet politisk, økonomisk, kulturelt, teknologisk, lovgivningsmæssigt og miljømæssigt. En faktor, som for eksempel spiller ind for det politiske, er, hvis Danmark får en ny fødevareminister, som vil tilgodese landbrugets interesser. En anden ting kunne være, der spiller ind politisk, er, hvis politikerne beslutter at opføre Femern-forbindelsen. Det vil gøre, at de danske svin vil blive sendt til slagtning i Tyskland, da der er lavere produktionsomkostninger. Økonomisk var finanskrisen en positiv hændelse for Danish Crown, fordi efterspørgslen på svinekød steg meget. Det gjorde den blandt andet fordi, at svinekød er billigere end oksekød, for eksempel. Teknologien har også sparet Danish Crown for en masse lønomkostninger, da maskiner har overtaget nogle jobs. Lovgivningsmæssigt er det en ulempe for virksomheder, hvis der kommer nye overenskomster, og de bliver indgået. Det kan fx gøre, at lønomkostningerne stiger, og at virksomhederne vælger at flytte til udlandet. Nogle af de andre ting, som for eksempel som er med i Danish Crown, der er blandt andet det her logo. Det symboliserer det danske kongehus og mange af de danske værdier. I Danmark værner vi rigtig meget om vores kongehus og de signaler, de sender udad til i verden. For eksempel en svag side for Danish Crown kunne for eksempel være de høje lønomkostningerne her i Danmark. At Danish Crown går meget op i deres kvalitet på kødet, og derfor har de masse fødevarekontroller. I længden kan det måske blive for dyrt, og derfor vælger de at outsource til andre lande, hvor det er billigere. En mulighed for Danish Crown kunne være at spare en masse penge, masse produktionsomkostninger. Det kunne fx være, at de vælger automatisering af opskæringsprocessen, og det vil gøre, at en masse arbejdshænder, de bliver fjernet fra arbejdsmarkedet, men at maskiner så gør det billigere og hurtigere. Det var det, jeg havde at fortælle om Danish Crown.